Ja, det er helt åndssvagt. Men det er jo desværre det, det koster herude. Ja. På en Det ø lyder, lavet at I af bare lort. skulle have sat jeres egen bolig til leje i stedet for. Ja, det kan sgu godt være. Det kunne leje gå. På 45.000 eller et eller andet. Jamen, der var seriøst nogen, der slog op i vores interne gruppe herude, at de skulle ud og rejse, og så ville de fremleje deres bolig i sådan noget 6 måneder. Og så skrev de, vi tænker en husleje på, på 12.500. Jeg var bare sådan et sindssygt 62 kvadratmeter. Der var masser af folk, der skal. Ja, jeg kender godt en. Inden du skal bane. Og jeg skal bane. Fuck, mand. Bane Brighton. Ja. Vi kan nå bane de der forbandede boligpriser i København. Ej, det bliver jo stukket helt af. Ja, det er det. Jeg giver 3. det kan jeg godt huske, det der. Jeg havde en fucking altså, herskabslejlighed på 110 eller... kvadratmeter til 2.500 kroner. Ja, det er helt vildt i Randers, som man kan få. Det er fuldstændig latterligt. Jeg stemmer altså også... altså... Majestatisk. Den var ikke velholdt, men den havde... nej, du så aldrig, den jeg boede i med jakke. Nej, det så jeg ikke. Men den, der er Simon havde. Super godt lærer på lejlighed. Ja. Smadret, men den koster ikke noget. Nej, men det var stor, og det var fedt at være der. Altså, kæmpe stue. Ja. Doms ungkale lejlighed. Virkelig også kæmpe værelser. Jeg bare husker først, da jeg kom ind på... Der, hvor Simon ikke boede. Det nok Hauge, der var derinde. Jeg tænkte, vi fucking sætte to kontorer og borer op derinde. Nå, ja. Det havde han. Han havde så heller ikke andet end to kontorer. Ja, hvad gør vi her, gutter? Jamen, det er et godt spørgsmål. Helge, han tager Diablo. Jeg tager Merlin, ja. Nå, jeg tager den. Jeg tager Diablo. Ja, lækker. Og så kører jeg Camps. Merlin, eller? Jeg kan også Camps med ham her. Murderdin. Men det er meget fint. Men jeg synes, vi skal tænke over det der med, det er meget sådan noget skirmish map, hvor man møder sådan små hold på 2-3. Jeg synes, Valle er super godt. Meriden er virkelig også godt. Man kan godt overveje at have en Abathur, hvis han gør det kanon på det her map. Mm. Så kunne Abathur tage Gara til counter Asmodee. Han er under bane. Nå, det har jeg ikke set. Gaslow! Gaslow. Gaslow. Så tager vi... Bare sæt din nu. ...noget vildt. Der er små chaff. Hvad vil I gerne have, jeg skal spille? Ja, jeg tænkte faktisk også en Lunar. Fuck, den er god, ja. Hvad tænker vi at bande her? Jeg tænker lidt en Stitches, eller en Garrosh. Stitches er rigtig godt. Ja, begge det er godt bane. Måske Garrosh? Ja. Jeg føler mig mindre sikker med Garrosh, der kan flippe en. Vi er ret meget skabe alle sammen, men det... Oha. Det er fint. Vi kajter dem bare. Vækker et Diablo. Nej, jeg kan også spille Sule. Skal der bygge skatter? Kastes med pile? Og spyd. Det vil betyde, at man tager et juleskin på. En Tychus? What? Skulle det dem, der har dem, der skal bruge Tychus? De har sådan en teamfight comp. Men det er jo bare til... Jeg tænker, jeg tager camps hele tiden. Ej, det skal jeg nok gøre. Så kan vi så stille... Ja, men det er jo... Det er luksus. Vi kan alle sammen tage camps. Det er jo det, der er fedt. Lucio, der står og skyder på en minion. Du. Og lyd gør ikke så ondt. Det er bare trykbølger. Det
Ja, det er han skyder med, men det er sjovt nok. Så bare spørg på dem. Skøn nu! Ja, den rigtige lyd, det burde være den, som din mikrofon laver. Hvilket mikrofon? Helges. Helges? Og den der... den der... blæsevær. Ja, det er Helges. Jeg kan se, at Hanzo er den højst ranked damage dealer for tiden. Det er Viben. Det er jo mig. Den eneste, der er dygtig til. Ja, har været bedre, vil jeg sige. Har vi ikke det er min, hvad for, et, hvad for en build går man her? Er det stadigvæk bare den der ulti shot? Men er auto attack. Jamen altså det hele kan lidt. Jeg tror faktisk der er ret mange der går den der hungering arrow. Ja. Men det er jo sådan meget solo target burst. Men det er måske også meget fint at have her. Det tænker jeg måske du har ret i. Motherfucking. Au. Det er lige pas på Tigers. Nej, sker det ikke. Jeg har da alt muligt til at heal mig her. 35 i liv. Helt. Men rigtigt. Kan jeg gå ned og slå ham hernede? Ned. Shit. Vi kan bank ham hernede. Nej. Jeg tror det er dig der skal hernede, Morten. Hvad skal jeg? Kom ned og tage... Ja. Hvad hedder det? Bottom camps. Nå, skal jeg tage camps? Nej, nej. Du klarer bottom her. Ikke camp. Vi kommer. Det er ham der er, nu dør jeg. Ikke! Ha. Nej, tilbage. Er der ikke nogen, der vil tage camps? Nå, det er du. Jamen, vi blev lige... Sådan ved den. Åh, det er sindssygt glad. Har vi den, eller hvad? Nej. Uff. For satan, han står der og gør alle mulige ting med mig. Morten, du skal bare væk. Væk og væk. Så meget som du kan komme væk. Ej, du er simpelthen så god til at ikke dø der. Jeg kommer midt. Åh, oh, pis. Lad os bare kæmpe midt. Fight the power, midt. Der er ikke nogen, der sådan skal hjælpe bund, eller hvad? Han står stille. Ja, vi har ham der. Han kan godt blive slået rigtig godt og grundigt hjælp. Åh, pis, jeg er død. Næsten død. Hvor er du henne? Jeg kommer op top. Jeg kommer op top. Så bliver vi andre her midt. Jeg bliver her midt, sammen med Viden. Ah, pis, som jeg sagde. Bare tilbage. Tilbage, vi kan ikke tage ham. Bare bange. Så bange som muligt. Jeg har to ham. Så jeg kommer ned til dig. Ja, jeg kommer ned til dig. Kan du er der også alt muligt shit? Nej. Du der han så lige. Jeg sætter jeg kommer lige ned på dig, så du kan... Så du er AOE. Jeg tror, I skal passe på top nu. Jeg ved ikke lige, hvor fanden det er. Er du med til at snakke ham hernede? Ja. Han. Der er de her sekunder. Hvis I tager objektiv, så er jeg klar til at tage den. Jeg tager den.
kommer godt nok en op nu. Men, Ja, det er her. It's all good. Jeg skal ned og tage et buttcamp, Helge. Oh shit. De kommer top nu, de kommer top. Yes. Tilbage. Så jeg bliver nødt til at gå tilbage hele. Bare defensiv hernede, de er alle sammen top. 3, 4 top. 4 top, tror jeg. Ja. Så push bunden, hvis I kan. Ja. Vi kan tage en camp her, hvis det skulle være. Kan vi gøre det? Under siege camp. Ja. Det er godt at få noget. Jeg tror, de er i gang med at tage deres bruiser camp ind. En går midt. Jeg kan scoute dem. En går midt. Ja. De er i gang med bruiser camp. Er det ikke lige meget? Altså, det er deres egen, eller? Ja, jamen, det er fint. Nå. Det er kommer. Kommer midt. Skal nok få ham ud. Fuck. Jo. Var der tæt på, når de fik? Om og ned. Bund. Nu skal vi lige passe på midt, at de ikke tager den. Godt tage ham her. Bare ind. Der er lige en camp, der skal clears. Alright, her. Yeah. Jeg kan ikke gøre skide meget. Jeg synes heller, vi skulle prøve at clear den her camp. Ah, fuck, ja. Jeg er død. Super. Hoppet. Hvorfor? Fedt, mand. Var det lige din ulti, du fik lov til at bruge der? Yep. Nå, de er tre hernede. Der er nogen, der skal gå midt. Au. Ja, vi bliver nødt til at gå midt. Bebe og jeg er pisse low. Jeg kan lige tage det. Der er en lille kill heroppe, kan jeg se. Det er dejligt. Ja, kom op til jer. Okay. De presser ned i bunden. Ja. Ned i bund. Op og ind her. Vi kan tage ham her, hvis I har lyst. Ja. Okay, de presser helvedes til bund. Jamen det... Ja. Så må vi bare counterpresse top. I presser bare her. Jeg løber ned. Fuck, han giver meget skade, mand. Vi skal passe på top. Kommer nu. Vi intercepter dem lige her. Jeg kommer op. Godt lavet, Hugo. Godt lavet, Morten. Men... Super. Jeg bliver nødt til at gå tilbage helt. Jeg går bund bagefter. Ja, okay. Fuck. Bare ud. Shit, jeg har ikke min disengage. Jeg tager camp. Fed. En god idé. En rigtig god idé at tænke på camps lige nu. De tager midt nu. Op på objective. Op på objective. Det er for sent nu, de har taget den. Pis. Den er heldigvis svag. Og du fik en camp. Der er laser, dog. Pas på den laser der. Det gør nas. Den har procent.
meget se komme. Sådan. Skide godt. Og bunden. Hvilket kill det der? Jeg løber op og tager Bruiser Camp i top. Ja. Ah. Ja, jeg kommer op her. Vi skal bruge hjælp her. Kan I klare den? Nej. Okay. Ja, det er noget lort det her. I am on my way. Var det ikke noget med, at vi lige gik ned, og så tog vi lige campen? Jo. Bruiser campen eller noget? Jeg kan nok ikke gerne ville tage den. Jeg skal ned og gå i gang. Så står jeg og ser skræmme noget her. Jeg kan tage om 6. Tager den, skal jeg så ikke rykke op og tage vores camp? Heroppe. Nej, du skal blive her. Jeg tænker også, at vi bare skal være sammen. Hvis vi Og så lad os vi har egentlig lukket den. Kommer en derned. Hold op. Ej, jeg ramte ikke med min fucking hammer. Så op og tage vores. Det er en kæmpe fordel, ja. Fordi den er på vores side. Vi kan måske også få et kill på Asmodan i top. Ja, bare kom med. Men skal vi ikke bare væk fra bunden? Indtil de lige får. Jo. Hvem clear top? Ja, så kan du clear top. Jeg clear top. Og så er der shrines. Kan I huske vores strategi med bare at holde en af dem? Ja. Nej. Har vi haft en strategi med det? Ja. Og så bare rotere rundt. Jamen så bygget det. Ja. De tager bund nu. Jamen så lad os tage top. Det tager vi i hvert fald. Det tager mega meget top. Vi skal bare rykke ned, fordi hvis vi møder dem, så har vi en fordel. Vores, den kommer til at push. Så vi kan bare gå midt, for eksempel. Ja, nej, vi har en camp deroppe. Ja. Vi tager vores camp. Ja, en, her er de alle sammen. Åh, så er der en Morten. Og så er den. Så er det bare på ham der, deres goddamn healer. Jeg vil passe på. Jamen, jeg er fuldstændig passet på. Nice, godt lov. Jeg skynder mig i bunden. Bare bliv midt. Bliv midt og slås. Sådan, Morten. Midt. Jeg er der. Jeg trykker. Mmm, så er drage. Han kommer lige ud her. Nej, det gør han ikke. Der er vi i bunden. Ja. Der er en camp her. Der er en camp her nu. Nej, den er væk. Den er væk. Nå, ja, okay. Der står bare 2 sekunder. Under objective, så er der ikke camps. Ham der! Han skal lige have et spark. Ham kan I løbe tilbage og nakke. vi skal lige have Ebbe med her. Ja. Tak. Jeg har fået det, vi skal. Sådan umiddelbart. Vi har 15 sekunder endnu. Jeg synes bare, vi skal blive ved med at pushe her lidt. Spille måske lidt aggressivt, fordi de er en under. Asmodan. Nej, okay, tank. Eller her begge to. Satan, det er tæt på ham. Ja, du fik ham med dit klamme poison. Om lad os tage deres game. Vi har nogle lane, der skal clears lidt. Jeg tænker også, der er i hvert fald. Hvis I clear midt bagefter, så går jeg top, ikke? Hvor langt er det deres top game? Det synes jeg, vi skal være lidt opmærksom. Der er 25 sekunder på deres. Ja, Bruiser Camp. Kan vi ikke måske få den? De er optaget i bund. Jo. Jeg kommer op, bare, vi alle sammen kan gøre det. Vi skal bare også passe på, at vi ikke
bliver for splittet nu, fordi lige med så er de alle sammen tilbage. Ja. Så lad os tage den bruiser der. Det er nu, de er alle sammen tilbage. Helge, du står yderst. De ved godt, det gør. Jeg hyper her. Længere ud, Helge. Længere ud. Sådan der. Smukt. Bare væk, de pusher vi med den. Tilbage. Stop. Ja, de kommer. De kommer side-shifting. Lad os pushe med den top. Ah, det er derfor. Vi har level 20. Det er farligt. Botcamp. Det er for meget. Vi har level 20. Ja, level 20. Vi er 17. Men det er bare... Kommer en ulti lige på den. Kampen okay. Er væk. Vi gør det nu, kan jeg se. Nå, de poppede ult tilbage. Tilbage. Ja, yeah. Det var en win. Det var en win. Ja, nu popper han den der drage der. Åh, tilbage. Ja. Ah, det var simpelthen tosset. Og jeg bare hopper på den der bro der. Det er altid, det er man altid. Jeg tager den i bunden, ja. Og der er en, der tager den i toppen. Oh, pas på. Ja, jeg tror, at det er vores camp her. Er det? Ja. Nej, det er ikke. Jeg tror, jeg skal fokusere på at tage den. Vi skal passe på, at de får dragen lige nu. Det nogen, der siger, at der er hjælp, Abbe. Ellers så skal I defende dem lidt. Jeg har sådan en flot... Nej! Det skal Helge, helt objective, sikkert... Objective. Ikke kill Helge. Objective. Det er godt. Det var bare... Sådan. Ej. Okay, han er jo nok døende. Og nu dør vi. Nu smider vi det væk. Jeg kan ikke finde ud af. Super heldig. Vi defender bare top. Bare rotere ned. Yes, ej, defend top. Vi er undertal, så... Kommer ned. Ah, jeg dør nu. Jeg dør nu. Åh, hvor er det godt. Undertal? Jamen, de roterer vi skal sammen, defend, vi splittet, så... Jeg tænkte bare, heldig, at han ville møde en undertalssituation, hvor han er alene deroppe. Så synes jeg bare, han skulle gå ned og tage botcamp i stedet for. Nå, men jeg tænkte, vi alle sammen bare skulle rotere top så, og defend det. Lige for dragen. Det kan vi sagtens gøre. Det er nok også spillet nu. Fint, bare råd. Ryk ind. Få dem nu. Vi kan nakke dem nu. Ja. Åh, ja. Oh, det gør det. Så tager han. Skal... Åh, oh, så du skal han. Øj. Back. Vi har ikke healer med. Jeg skal bare have ham. Der er simpelthen jamen, jeg er død. Det er helt. Åh, oh, hvor er det heldigt. Nej. Jeg har ikke nogen healer. Pas dig på. Jeg var overlevet. Tag campen, der er kun to. Men altså, vi skal passe på, at der ikke er nogen, der får dragen. Vi bliver nødt til at gå tilbage nu. Ja, defender bot. Men det er en god idé at lige trække tilbage til zonene. Jeg tror hellere, vi skal det ind midt. Ja, de får den nu. Jeg kommer og hjælper. Jeg er der næsten, Emil. Det gør jeg. Bare interrupt. John, han har den i bunden. Oh. Nice. Jeg fik det en med mig. Nice. Ja, du var sygt, ja. Okay. Kommer ned til jer nu. Det skal I bare lige være opmærksom på. De er væk fra top nu. Nu går de bund alle sammen. Ja, vi skal blive samlet. Det... Au. 4 mod 4. Hvor man nu tager de den, og så har de midt. Ja, det var det. Ej, han har ikke taget den endnu. Jo. Nå. Så er det bare midt. De går nok bare helt vejen midt. Men vi har opbygget et hold omkring sådan de der små skirmishes, hvor vi er bedre til at klare små kampe. Men vi teamfighter hele tiden i stedet for. Skulle vi ikke hellere sørge for at være over det hele? Og så bare lidt væk fra dem? Jo, så vi kan push. To lanes, hvis de pusher en. Men jeg tror bare, at det var for sent. Altså, de var jo allerede på point. Det var dernede. Ja. Det var derfor, jeg mente, vi skulle bare løbe top. Altså, fordi... Men jeg tror ikke, vi kunne have nået at løbe top. Nej, okay. Men jeg synes bare, det er tydeligt, de, sådan, de går sammen, og det er meget tydeligt, hvad de gør, for det er faktisk os, der har initiativet. De vinder bare lidt mere teamfights, tror jeg. Gør de så ikke. Jeg har mange kills, men... Wow. Der er tilbage.
der drager den her spillet. Okay, push. Jeg har faktisk taget nogle games. Ja, helt sikkert. Men den var også næsten klar, den her. Den var gratis. Jeg siger, det var bare, vi er helt på Ebbe tilbage. Ikke der, ikke der. Vi går botcamp i stedet for at tage vores Siege Giants. Kan vi? Det giver sig et lille fordel, måske. Ebbe, hvis du går hen til Siege Giants. Ja. Til vores, ja. Skynd dig at sætte en masse tårne derovre, de kommer der. Ja, jeg kan ikke lade være med at sætte kommer nu. Herovre. Altså, det, jeg tror, vi skal prøve at lade være med at stå der. Nej. Kom herhen i busken. Ja, kom herhen i busken og stå. Det er de ikke samlet. Der er en top. Nej, de er top. De er top, ja. Så lad os, skal vi rykke top og dræbe dem, eller? Ja, for vi skal, ja, vi skal rykke top og defende det, ikke? Yes, vi rykker top. Og får vi måske et kill på vejen. Vi prøver at gøre det, hvis ikke vi gør, så så defender vi. Nej, vi bliver set nu. Arthur skal dø. Ja, han slipper væk nu. Nix. Nice, okay, så lad os lige clear den. Lad os lige se, hvad gør de? Ja. Lad os blive sammen og Ebbe, hvor er du hen? Jeg er midt. De går deres egen campen, er jeg ret sikker på. De defender. Helle, du skal komme med Sander. Ja, vi skal passe på, at vi ikke bliver gank nu. Vi skal blive sammen. Jeg kommer. Der står en herinde. Det er nok et bait. Og hvis vi kan få et kill nu, så vil det være en kæmpe fordel for os lige om lidt. Ja, det er 4 mod 5, så vi kan lige så prøve. Åh, oh, midt, ja, midt. Hvem kan vi få? Healeren? Nej, det er ham der. Okay. Nej, hej, Gus. Han er død. Han er også der, ham der. Sygt. Healer. Okay. Jeg går op top. Jeg går bund. Nej, jeg går top. Jeg går top. Top. Jeg er top. Jeg bliver midt. Ja, du tager den, Helge. Ja, jeg tager den. Så er den ned og hjælp. Så bare blive midt. Okay, og så er det bare midt og så core, ikke? Bare bigger. Det er kun tre. Helt enig. Ja, han har givet op. Oh crap. Gømme. Mig lukket op. Der kan ikke nå spray. Jeg ved ikke om vi når for den. Du skal bare slå på kåre. Intet andet. Det gør. Kun slår på kåre, så dør jeg altså. Jamen det er fint. Så må vi den dø. Bliv ved med at slå på kåre. Okay, den sidder fantastisk, den der Morten. Den får virkelig os til at vinde. Nice. Genialt der. Gær. Så, helvede. Så er han tilbage, hva' gutter? Ja, hold. Den får du for the final touch, Morten. Tak. Ja, det var sgu meget godt.